Jetpack Willkommen Joe. zu einem Video! Okay. Fuck, ich hab noch fucking Noah! Komm, du von deiner Hall. Ja, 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 fucking Noah, süß! Süß! Was sie, gibt die aus kun 4? Nee, det er de ikke. Jeg skal tilbage, drengen. Gå nu væk. Vi ses, drengen. Jeg havde ikke givet at lade være. Nej, jeg lader fucking ikke være. Vi finder noget andet noget bagefter, så går vi på samme hold, jo. Nej, de ved ikke engang. Seks. Jakob. Kom nu, gå nu. Lad være, givet. Du ad, han er en critter. Fucking noget. Nej, men ham der er jo selvfølgelig foran os alle sammen. Jeg håber, der kommer en og kører ned. Så hvis ham der, der er land heroppe. Nej, Nej. What the fuck, der er sådan en, der bugger. Nej, var det klart, han landte for op? Nu er han bare deroppe. Hvad? Jeg bugger ind i toget! Ja, det gør jeg også. Okay, han kommer nu. Så skal man slå ned med den her pistol. Nu er han fucking deroppe. Ring, jeg har en centaur nu. Nej, det er ramt lige til sidst. Er du deroppe? Nej, men jeg har en centaur, skal jeg køre i den, eller skal jeg bare gå videre og prøve at få en tank eller sådan? Tank, sgu da. Ja, men altså, på den anden side, så er jeg sikret overlevelse på en måde, men... Hello darkness, my old friend. Nu går jeg ud af den igen. Tank. Seriøst, hvor var det nede, jeg var en sådan forhindret. Fuck, jeg er rigtig tæt på at komme op, drenge. Men der står mega mange. Ja, jeg var også sådan Oh! Er du deroppe, eller hvad? Jeg fik lige en, tror jeg. Ja. Fuck, jeg er mega tæt på. Var det ikke ham, der havde været deroppe? Jo. Jo. Jeg skal bare gå videre. Åh! Åh, fuck. Run. Jeg er oppe. Så du det der, Jacob? Ja. Eller nej, ikke nej. Nå. Fuck, hvordan fanden kommer man derop? Jeg ved ikke, om man kan skyde dem der ned. Men hvis man ikke har nogen lærkørende arme. Jamen, så kan man jo ikke. Okay. Jeg ved ikke, om du vil gøre Nå, det. Nå, det kan være, det var derfor, han ikke kunne komme derop. Ja. Nej. Sådan, yes, man. Okay, hvad tager du for de kørte eller penge? This is Sparta! Eller bare skyder. Jeg vil lige gå op i en tank og så skyde. Måske. Okay, jeg blev ramt. Fordi i tanken, der er det altså nemmere at ramme. Alligevel. Afgældende styrke. Hvad tank der er bedst? Fuck. Skal jeg tage en tank? Kom, vent, du kan se ham til højre. Se, kom til højre. Nu er du nok landet. Fuck, jeg gider ikke skyde. Du har en Hold, der er en, der er ved at være oppe. Fuck. Hvor er jeg? Det er også bare at springe alle de andre. Er ham der mand egentlig anholdt eller sådan noget? Ham der... Der skød den der rullesjammel der. Øst, jeg kan ikke nakke ham! Land deroppe. Hvorfor tager du så i din tank, du? Det kan jeg også gøre. Men så er jeg bare bange for, at de kan køre mega langt væk. Nej, okay. Ja, så alligevel, det kan de jo ikke rigtigt. Årh. Ja, jeg troede fandme også lige at falde ned.
Prøv at se, bare, de gør bare skyde med det samme. Ja, okay, det er. You have been the one for me.